næste tre rytter skal holde sig klar. Men altså, den er kun 6 gange, og den har aldrig været lige før. Det kunne også være mærkeligt, hvis det lykkes, ikke? Men det er jo... Nu prøver jeg, jeg skal ikke ud til ligestyret eller lørdag, men det er jo fredag til. Så tager jeg sig på den lønbogen, der ligger en kvalifikation, men gør der ikke det? Er det ikke næste lørdag til ligestyret? Er det ikke også næste lørdag? Er det ikke fint over? Ja. Ja, men jeg ved, så tager jeg sgu til Fynsland der, hjem fra Aarhus. Og så får jeg en eller anden, så får jeg en eller anden til at køre over med den, så skal løbe den på jamen, jeg ved faktisk ikke, hvor jeg kan du på lette på den siden af mig. Det ved jeg jo ikke. Ja. Hvordan det gik med fire år fra jer? Det gik fint. Det gik godt. Men bus var lidt... Det kunne jeg godt gøre, at den var fedt eller andet. Der var noget med, jeg ved ikke, noget med børneløjse, der var lidt kompliceret, så det ikke. Den fik ikke så meget. Men det ikke så noget. Korrekt. Som Linnéage møder på, er en 5-års hoppe, og hun er efter Sydney. Hvordan har det gået for dig? Hej, hvordan er det? Det er også. Otto, hold klar. Har du også skøjtet, eller hvad? Ikke nogen, de får det.